Tabet er kommet til klubben. Rucholava. Hvad er dit indtryk af hans start her i klubben? Ja, den har været rigtig, rigtig god. Han har gået ind og taget ansvar fra start af, og man kan se, at han kommer med noget erfaring, og han er vant til at vinde, og han synes, han har mange af de ting, vi har manglet. Han har noget power, noget styrke, og man kan sige, forsvarsspiller med stort F, og vi gør alt for at vinde hans duel og forsvare det mål, så det har... Det har været godt at få ham ind, og han har også været god i gruppen fra start af, og gør rigtig, rigtig meget for at tilpasse os. Jamen, nu har jeg jo spillet en del kamp med ham som marker. David er en spiller, der først og fremmest har en fysisk tilstedeværelse, som ikke er mange andre, der har i ligaen. Han er et bedst i nærkampene og også i hovedspillet. Udover det, så er han en rigtig fin fyr, og kommet godt ind i det i omklædningsrummet, snakker perfekt engelsk, også glad for at snakke, men også udenfor, altså også på banen, har sine idéer, og er ikke bange for at lade sig høre fra sig, og har generelt gjort et rigtig godt indtryk på ikke kun mig, men på hele holdet som helhed. Jamen, jeg synes, han er kommet ind med... og vise en fodboldmæssig kvalitet, men også uden for banen, der han faldet ind lige siden dag 1. Altså han er en klassefyr, en topfyr, som ja, har godt humør på altid, og faldet godt ind i gruppen, så det har været, han har vist sig godt frem på start af, må man sige. Han er meget udadvendt, og vil gerne snakke med alle, hurtigt finde ud af, hvordan folk vil gøre tingene, og hvordan han skal spille de forskellige folk, og lægger ikke skjul på sin egen rolle i det. Altså han er forsvarsspiller, og han vil forsvare mål, så han er faldet rigtig, rigtig godt til i København, og gør meget for at træde karakter hurtigt. Nu tænker jeg ikke, at du har lagt arm med ham endnu, men du siger, at han er et bedst. Du er så ikke angrebet, så du slipper for at spille over for ham, men hvad er det sådan, han bidrager med den tilstedeværelse fysisk? Nå, men selvfølgelig i nærkampene, og som midterforsvar, så skal man jo op i en del nærkamp, uanset hvad, og der har han været overlegen, synes jeg, i langt de fleste af dem, især også i hovedspillet. Udover det, så har han heller ikke noget imod, at når vi vælger at presse med vores baksæt, altså skal vi som midterforsvarer, skal dække større områder i ryggen på dem, og det synes jeg, at vi har klaret fint, og det synes jeg også, han har været en god del af, at til trods for, at han netop er stor og stærk, at så er han også rimelig vendbar, og har en fin pace, så alt i alt synes jeg, han har lidt af det hele. Og så har han fået en god start, altså han også med bolden, synes jeg også, han har gjort det fint. Jeg synes, vi klikker godt sammen og ved nogenlunde, hvad vi vil fra hinanden, og hvor hinandens styrker ligger, og dem synes jeg, vi prøver at spille på så meget som muligt, og det hjælper selvfølgelig hele holdet. Jamen til træning, der er han egentlig stille og rolig, altså det er ikke sådan, han... bare smadret igennem til træning, men i kampene, der kan man godt se, at der tager han det lige 5% op. Han er også stærk til træning, det er slet ikke det, og han går også ind i tingene til træning, men når det bliver kamp, og når han skal forsvare mål, så tager han lige 5% og ligger på. Jeg kan se i kampene, at modstanders angreb, de har det svært, og han stopper ikke for nogen, han brager godt igennem, så jeg tror ikke, at modstanderens angreb synes, han er særlig sjov at stå for, men det er kun en gevinst for os. Man kan sige, at han er nærmest allerede en legende blandt fansene, for han har scoret mod Brøndby, så behøver næsten ikke gøre så meget mere. Hvad er det for en karisma, han er kommet ind med, som du ser det? Jamen, man kan se den type, der er vant til at tage ansvar, en type, der er vant til at kommunikere og hjælpe hans holdkammerater, og det skal han bare blive ved med, fordi at han har spillet i en god klub i mange år, og han har været med til at vinde mange ting, så det er godt, at vi hurtigt får ham ind i gruppen, og det er godt, at han også selv deltager aktivt til ligesom at tage det ansvar og være ledende for hans position. Og man kan jo godt mærke på David, at han har spillet i en stor klub også. Altså, han lader sig ikke kue af sådan en kamp som netop mod Brøndby, hvor hvis man lige er kommet til FC København, og man måske kommer fra med al respekt en lidt mindre klub, så kan det godt være lidt en overraskelse, og lidt noget, man måske bliver lidt chokeret over, men der gik han bare ind i spillet, som var en helt anden kamp, og han har spillet store kampe tidligere, så den slags ting er jeg slet ikke nervøs for med ham, at han på den måde skulle præstere mindre af den grund, tværtimod nærmest. Jeg tror, han er vild med,
med intensiteten i kampene, og det passer også rigtig godt til hans spillestil, så jeg er meget fortrøstningsfuld for, at det ikke kun bliver til et enkelt derbymål, men at der kommer flere længere frem i fremtiden. Jeg synes, han har en god vindermentalitet og en god sådan aura og udstråling. Selvfølgelig der går han til den på banen, og det er noget, alle fans og også medspillere selvfølgelig godt kan lide, men han er en stille og rolig type uden for banen og en sjov person, som igen falder godt ind, og det er lige det, vi har brug for, en spiller, der viser sine kvaliteter, men også er god uden for banen og falder godt ind sammen med resten af gruppen. Har du lært ham noget om byen ellers indtil nu? Jeg har ikke lært ham meget om byen, det må jeg være ærlig at sige. Jeg tror, han var rigtig godt forberedt, og jeg tror, han var rigtig hurtig til at finde lejlighed og hvor han skulle bo. Og så han har gjort sit forarbejde, men nu har klubben også været ude efter ham i lang tid, har jeg hørt, så han havde gjort sit forarbejde godt. Så du har ikke anbefalet ham, at der ligger en georgisk restaurant inde i byen et sted? Jeg har ikke været der, så det vil jeg ikke kunne sige noget. Jeg ved heller ikke, om jeg er den rigtige til det. Jeg kan sagtens finde rundt i byen og alt det der, men jeg er ikke så kulturel, hvad det angår. Så hvis det er det, han går efter, han slår mig dog heller ikke helt som den kulturelle type. Så jeg tror bare, at han har været et godt sted at spise en masse kulhydrater, og så har han kørende.